Ja, så er vi ankommet til Ritsem efter en lang rejse, men den var den værd. 142 km med en udsigt som den her, det er ikke så dårligt. Vi har lige været inde i fjeldbutikken deroppe, hvor vi lige har købt det sidste. Og så skal vi ellers lige kigge på kortet, og så begynder vandringen ellers. Den her siger 540, den her den siger 488. Hold nu.